så er det lidt om, hvad der er sket her i ugen. Det er nemlig rigtigt. Det er den helt store begivenhed er, Danmark vandt i Melodi Grand Prix. Vi fik 206 point. Nej, 112 plus 10 fik vi plus... Jamen, der kan man se, da hun så kom hjem til Tivoli, så var der 20.000, eller tror jeg, der var 21 i Tivoli. Og på Rådhuspladsen her, det var helt vildt. Der var 43.000, eller... Jamen, det de så har fundet ud af nu, det er, hvad det rent faktisk koster, at vi skal så til at holde det næste år. Det er, der skal være lys, og der skal være mikrofoner, og der er dansere, og stole til alle de mennesker, der skal sidde ned, hvad det ikke løber op i, og... bestik, og så er der lægekonflikten. Det er den nye konflikt herhjemme, og den er simpelthen stedet og stedet. Der er rigtig dårlig stemning nu med lægekonflikten. Der kan man se, at patienten hun går med sin kryg der, og lægen han sidder bare og snakker og snakker. Så er det katastrofestof. Det er udland. Det er USA. Der har været tornado, og der kan man se her, ham der, han står i USA, og der er der, hvor han peger, der er simpelthen bare en græsplæne tilbage derovre i Amerika. Og hans hår der har da også lige fået en tur. Så er det modstof. Det er verdens dyreste fotomodel. Han stopper simpelthen med at spille fodbold, og nu sætter han sig ned. Og i nyt, det er i København. Der er billøb. Det er Gumball 3000 hedder det. Og de kører simpelthen, alle de mulige biler kører helt vejen ned gennem Europa, 3000 miles. Og der skal man så lige gange med 1,4 for at få det i kilometer. Så det er 1,3. Skal man gang med, skal man huske 3-0'er bagved. Det er Iron Man i gul. Han er også med. Og det er Knight Rider. Der er Knight Rider inde på Rådhuspladsen. Jeg ved ikke, om Kit også kører der i Turbo. Nå, men det var ugen, der gik, og det var Melodi Grand Prix allermest.